Og velkommen tilbage til os. Som I kan se har både mig, Dr. Busk og Dr. Bob fået brillerne på nu. Det vi har at gøre med her er et forsøg, hvor vi skal demonstrere fotosyntese og respiration i planter, som vi har markeret med et P. Vi har også homotyp mod blåt med dette forsøg som er en indikator. Eller bromance to the bros. Så har vi noget dansk vand, som er markeret med DV og homotyp og BTB. Så har vi her 8 små glas, som vi skal bruge til at vande med. Sura. Acoustic. Og så den jo. Der er silverpapir. Yes. Og det sidste en tusch. Til at skrive på ting. Som vi allerede har gjort. I et laboratorium er det meget vigtigt at have sit sikkerhedsudstyr i orden. Derfor er det vigtigt, at man har sine briller på alle tidspunkter og sin kirtel. Grunden til, at vi altid har briller på, er sådan, så vi ikke får noget i øjnene eller noget andet. Og kirtlen er for at beskytte vores tøj. BTB op i alt de her glas halvvejs op. Nu er vi så rykket ind i laboratoriet. Jeg vil nu tage planterne og putte ned i. Skal vi så fylde noget BTB i Dr. Busk i 1 og 2. 1 og 2 skal fyldes helt op med BTB. Ja, det var det. Det er meget vigtigt, at der ikke er noget luft i glasset. Mellem låget og flasken. Bare i selv. Du kan ikke vide, om der er luft i glasset. Kan det gøre? Se der, nu kan det ikke. Det er den første. Resten af glasene vil jeg så hælde danskerne i, til det bliver gult. Som I kan se, har vi nu de her 2 glas, 4 og 6, som ikke er fyldt helt op, og det vil vi gerne have, så vi hælder bare vand ned i de sidste her, så de er ikke helt fulde. Hold da. Just Jeg tjekker de tidligere, vi har taget. Du skal på planten. Bare jeg vil bare lige tjekke. Ja, altså der er gået en uge, og vores ekspert er blevet syg. Men godt, damn, hvor han festede i weekenden. Men altså, jeg har stadig, så derfor kan jeg få til over. Nu når jeg har gået den her uge tid, så skal vi så få pakket sølvpapiret af de her. Som vi ser her, der har vi 2 formler. Den ene det er for fotosyntese, den anden er for respiration. Fotosyntesen bliver lige sammen med forklaret. Der har vi 6 kuldioxid og 6 af vand, og det bliver så til glukose plus 6 gange O2, altså oxygen, som vi indånder. Som I kan se her, der har vi glukosen igen, og det bruger den sammen med ilt til at overleve, hvis det er mørkt. Og ja, det danner så CO2 plus vand, og bedre kendt som kuldioxid. Så har det altså gået den her uge her, og ja, som I kan se, så er det her 2, 4 og 22, det er kontrolforsøgene, og det vi så kan se, eller konkludere ud for det her, det er, at her har der været en respiration. Se, det er gået fra at være blåt til det grønt. Og ja, her der var det gult til at starte med, og det er stadig gulligt. Det vil sige, der er sket respiration, som det var det, vi forventede, der ville ske. Og herover der er der sket en fotosyntese, derfor er den stadig ikke gul i det, og klar i det.